Hej, kan jeg bestille et styks golden pump? Thank you very much. Det håber jeg da på, at vi får i dag. I dag skal vi spille Unvaulted, og det er duos. Og det betyder, at jeg spiller solo, fordi det gør jeg. Og sidste gang, jeg spillede det her, jeg spillede det med Jesper. Og der var det sådan, at der var der charge attack med, fordi at det var optimeret efter sæsonen, tidligere sæson 4, hvor i items, der var Unvaulted, eller Vaulted der, de var med. Så skete det så det, at aftenen efter, hvor jeg ikke havde tid rigtig til det, der blev det lavet om, så den blev opdateret til sæson 5, så pumpen var med, hvilket det er lækkert. Så derfor, så skal jeg ind og spille det i dag, fordi jeg savner at spille med pumpen. Jeg hader den nye shotgun der, jeg hader taggen, chargen, den kan jeg godt lide, men ja, jeg vil stadig hellere have en pump. Se, her er den. Den er så godt nok kun grå, men det er så, hvad det er. Så vi skal bare få nogle pumps. Og ikke crossbow, som ham der løber rundt med. Det gider vi ikke. Så håber jeg bare, at vi får nogle, får nogle, måske nogle 200 pumps. Selvom det er selvfølgelig svært at se nu, fordi hvis nu ham her, han har, kan man se det? Wait, har jeg skrevet? Wait a minute. Jeg tror, det var sådan, at det sidste, når det går, det kun er i lobbyen, at den så skader. For så skader den, hvis kun det, de er tilbage i liv. Ja, vi finder nok ud af det. Det er heller ikke den shotgun, jeg leder efter. Okay, man kan upgrade og sådan noget i det her også nu, eller hvad? Med dem. Oh. Ej, please sig, man kan upgrade. Jeg kan få en big pump. Pump, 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 bottom, pump, bottom, pump, bottom, pump, bottom, pump. Pump, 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 pump. Det er nok bedre. Ah, så alligevel ikke. Pump. Okay, der er også en lille en guldpistol, den er da ikke voldet. Og der var også en bolt, den er heller ikke voldet. Oh, jeg glemmer at bygge. Det er lidt dumt. Åh, han havde... Okay, så slipper jeg for at skal til upgrade. Huha! Huha! Og det er en hand cannon! Ah, for søren. Jeg troede, det var en normal pistol, så derfor den er her. Men der var der også en en bolt, den er der. Er den ikke? Ej, nu bliver jeg i tvivl. Åh! Man kan sikkert købe den op ved ham deroppe. Jeg tror, man får sikkert også, man kan sikkert købe en dragshotgun ham her. Ja, ja, ja. Okay, så derfor. Okay, okay, okay. Makes sense. Åh, for helvede. Nej. Okay, han gik. Okay, det var jeg lige regnet med, at han gik ind der. Det må jeg indrømme. Åh, han kan ikke sætte en trap i loftet. Det er noget, lige præcis ikke. Så vi skal 100% lande et sted, hvor vi kan upgrade. Så sådan noget som Misty, det er godt sted. Dirty. Eller, ja, det, altså der kan jeg upgrade. Det er faktisk hot dog, lidt dirty. Jeg tror ikke, man kan i retail. Jeg tror ikke, man kan upgrade. Vi lander dirty. Der skal nok lande nogen. Så finder vi lige en pump upgrader. Wait, der beskyder hun efter mig. Hvad fanden har jeg gjort dig? Løb! Hvor fanden var han af? Okay, der. Found him. Found him. Jamen, så går vi ned igen. Nu er hende jo sur, så kan jeg ikke upgrade ved hende. Hvor helvede. Ehe. Åh, jamen, jeg får nok ikke førstet, så. Hun har en big pump. Jeg burde faktisk sådan lære alle karaktererne, man kan upgrade ved. Jeg ved, man kan i Misty. Jeg ved, man kan i Dirty. Steamy, jeg tror også, du kan ved hende der Bullseye, måske. Caddy kan du også. Så er jeg ikke lige sikker på flere. Jo! Wait. Jo, Sparkplug kan man også ved jeg. Man kan så bare spawne mange forskellige steder.
Oh, fuck. Sådan. Og en heavy sniper. Det vil jeg gerne have. Jeg har 10.000 nu. Hvad koster det op på det hele vejen? Nej. 565. Tror jeg. Ej, det er rent rigtigt. Det er jeg sikkert ikke. Det er worth. Big pump. Det ser ikke så satisfying ud mere, for nu står der bare, den skader det, man har tilbage. Frem for det der 200, som jeg tror, det er den nok næsten har været. Måske ikke helt, men tæt på. Så det er lidt ærgerligt. Efter hende, hun er noget hurtigere end mig, men... Efter hende! Hun tyder en anden for helvede da. Hun er også hvid. Alle er hvide. Nej, det var hende. Big pump. Var hende. Feels good. Kæft, jeg fik et chok. Hvad var den bil der? Wow, okay, super. Nej, så er min anden bil kørt. Vi løber. Det er sundere at løbe. Det er godt for kroppen. Jeg sidder fucking op i træet. Hvad laver han? Hvem fanden lander i et træ? Og han er hvid. Det var ikke meget. Det var mere. Nej! Han har 1 HP! Nej! Hvad? Åh. Ej, hvor er han heldig. Nå, okay. Ej, det var fortjent, synes jeg. Hvis så... Ja, det er det ikke, fordi de læste mig flere gange. Ej, så havde det været en ved en. Han overlevede med 1 HP! Ej, dumme Big Pump. Der skulle du have skrevet en lille bitte spand. En lille bitte smule mere. Så havde den været der. Fucking hell. Okay. Der, ja, når man ikke har mange match, der, så er det ikke så meget at gøre. Åh, så bander. Hvad laver de? Jamen, det er... Please, de dør, fordi han lige skulle sende en emoticon. Okay, han blev kun ramt ham den ene. Okay. Åh, kæft, det var lang tid om. Han så bare stille for at skulle sende den der. Ej, en pump. Åh, en LMG. Thank you. Hej. Man kan også købe de der, selvfølgelig. Ej, vi bruger den her. Hvad kan man købe dig, så? En P90. Den er jo heller ikke unrollet. Eller rollet, hedder den her. Så der er faktisk mulighed for at få en masse ting. Så kan man sikkert også... Det kunne være smart, hvis man lander i Sløby. Nej, han kan være flere steder. Men der har han der Sløbmanden. Han kan sælge minis. Så kan man få en masse minis med. Det kan nok være meget lækker. Og lige en lille ting, det er nok, mange af jer nok ligeglade. Men den her, det her backbling her. Hvis I har den blå eller den pinke style, I har så i begge to, så har jeg også fået den her orange en. Det, jeg så en spil med den, og så fandt jeg ud af den. Jeg har også fået den, men den bare ikke poppet frem på min skærm, da jeg logger ind. Så hvis I har nogle af de andre, så har jeg også den her. Bare lige heads up. De fleste er nok ligeglade, men... Det kan være, at de kommer til at redde mig med. Vi tager den med. Den kan være fandme under sådan en her.
Hvis jeg bare kunne ramme lidt bedre, så, så var den der. Jeg ved ikke, om det var stratten. Hvad er det, jeg laver? Der var han. Lige her med den. Og de er ikke sammen. Hvem fanden er så sammen? De er nok sammen. Okay. Okay, det er ikke ham, jeg var imod før. Hvor fanden blev ham den anden af? Giv det fuld løb. Holy shit. Nu løber jeg også rundt med de... Åh, den... Ah, jeg er ret på lama, og de virker ikke i det her. Skal jeg så... Jeg prøver lige at lande på en lama. Så ved vi det også lige. Jeg tror ikke, den giver nogen match. Der er nok ikke sådan noget som de der junk rifts med. Dem tog jeg med for en for det lulles. Men... Jeg skal heller have noget sådan til at komme væk med. Ja, der er ikke. Der er bare... Nogle grapplers, som kan jeg da bruge til at komme lidt frem med. Hvad gør ham? Jeg kan ikke upgrade. Nej. Fuck, den gør ingen damage. Han døde engang. Holy shit, han er ikke død. Han er ikke... What? Jeg troede, han var død. Nå, jeg ramte kun 100 selvfølgelig. Jeg tænker, jeg ramte ham 150, og ramte kun 100 med en klinger. Jeg havde dårlig shotgun. Altså, det er jo ikke en shotgun, når den skader 5 minutter. Tre gange. Men i det der game, der lærer vi to meget vigtige ting. Lamaer, de er ligegyldige. Selvom der er traps i, så man kan godt tage dem, hvis man forbi dem, men det er ikke ud for det andet på. Og så, ja, drum shotgun. Den skal man ikke hoppe i hovedet på folk med. Fordi det er alle de våben, og de der, man kan købe. Shockwave launcher. Bouncers. Den kan man så også kun købe. Den der nye shotgun, flintlock shotgun, og flintlocks, og en sniper. Kæft nogle trickshots, man kunne lave. Au. Det er fandme ked af. Kæft det. Au, okay. sorry. Tomay, man, hvorfor er du her ikke, når jeg gerne vil have en big pump? Du har bare en big pump i den her. Altså... Det er okay. Det er godkendt. Det er fint. I det syge hoved, mennesker. Hvor er det makkeren? Ah, der. Må jeg få? Ah. Nej. Alene. Jeg havde en del talent her. Nå. Drop shotgun. Han har fået en pump. Han har fået 2 pumps. X. Han har også fået en pump. Hvorfor får alle pumps her for drum shotguns hele tiden? Altså... What the fuck? Hvorfor han satte en trap? Oh my god. Jeg burde også tjekke, men jeg vidste ikke engang, jeg kunne høre, at han keyste op, så jeg tror ikke, han har været deroppe. Altså... Oh my god. Nu kommer der et hold her også. Tænk match. Hvem rifter herud? Jeg hader de der kort launchet offspawn, de tager så mange match. Vi skal lige have en lille lilla.
Må jeg lige vente og se med guld. Wait, hvad fanden? Kan du da lade være? Hvad har jeg gjort dig? Det er fordi, der er bygget, og så... Selv NPC'erne betyder mig nu. Altså, hvad er det? Super. Og jeg lige skulle den her med til at have den til at komme væk med. Parkere døren. I like it. Hvad fanden havde jeg her? Det var den ene der. Mærk, this is the one. Og hvis det ikke er det, så det er lidt træls, fordi jeg kan ikke nå mere. Så vi håber at krydse fingre for, at det går godt. Ja, hvis jeg dør om spawn, tager jeg mere, men ellers så er det altså sidste. Og så... Ja. Pumpen har været okay ved mig indtil videre, synes jeg. Stadig den der en gang, hvor hende der hun overlevede med 1 HP, og jeg er tilbage mod 2. Det irriterer mig lidt. Men sådan er det jo. Det er jo ikke noget, man kan gøre ved. Jeg ved mange, der lander herinde nu, hvor Predator er vel også her, faktisk. Ikke så meget liv, i hvert fald. Blad med at stikke af, du! Great. Der var han. Ej, han dropper den ikke! Wow! Skal vi have den i guld? Okay, nu er det sidste game. Så tager vi den sgu i guld. Big pump! Nå, det er der, de får bolsene fra. Han ramte fandme. Okay, fair nok. Så må du lade med at trickshot mig. Det var ikke lige et high kill game. Det var sådan noget lort, han havde. Hvad var den? Han havde to. Okay, han havde en sniper, to flintlock. Og så havde han... Havde han kun det? Han havde ikke en shotgun. Han ramte mig. Jeg er rigtig glad for, at han ikke rammer mig i hovedet. Havde det været fortjent... Når man går efter trickshot, så er det fair nok, hvis man rammer et trick. Altså, så respekt, så tager jeg gerne anden plads, hvis han fik mig på den måde. Men... Ja, det var ikke lige high kill game. Det var der hele fire. Hold da kæft, en gamer, hva? Ej, det tager vi med. Jeg har ikke lige mere tid i aften. Det passer faktisk perfekt. Så går vi lige slutter af på et win. Ikke dårligt, ikke dårligt. Fik et par big pumps. Ikke så mange, 200. Det kan godt være, jeg har fået dem, hvis det var... det er jo det der igen, det har jeg forklaret før. Med, at hvis en person har 50 HP, og du rammer dem lige i hovedet med en guldpump, så skader det kun 50. Fordi at den kan ikke skade over det, som den gør, som man har tilbage. Så simpelthen, jeg gjorde det 1-220 på en. Men han har da 220 HP. Eller sådan en meskegøl. Det forstår jeg ikke. Det går da en bug med Big Pump, når den skader over 200, for det er dem. Jeg ved det ikke. Måske. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I gerne like, abonner på kanalen, og så kæmpe stor pris på. Og så må I have en rigtig god weekend. Hej.